Jeg hedder Mette Thorup, og jeg er ansat som afdelingsleder for IT-kompetencecenter i Aller Media. Vi har fået installeret Caramba hos os her for nogle år tilbage. Det er super nemt at installere, og det har betydet, at vores medarbejdere får frigjort en del tid, og så dermed kan vi bruge deres ressourcer på anden vis. Caramba Imaging har udviklet en billedassistent, et plugin til Adobe InDesign, som automatiserer de tidskrævende rutineopgaver i forbindelse med billedbehandling og frigør ressourcer til de kreative opgaver. Rediger dit billede direkte i InDesign. Det er super nemt og kræver kun få klik. Nu kan du via carambaimaging.com i ganske få enkle trin installere Carambas plugin og spare tid. Klik på Free Trial og følg instruktionerne. Kort efter modtager du en e-mail med link til installationsfilen. Filen placeres i InDesigns plugin-mappe, og næste gang InDesign åbnes, skal du blot indtaste brugernavn og password for e-mailen, og du er klar til at gå i gang. Layout dit billede, som du gør normalt. Efter du er færdig med dit layout, højreklikker du blot på billedet i Carambas plugin og vælger imellem 4 forskellige muligheder. Indendørs, udendørs, packshot eller portræt, afhængigt af dit billede. Du vælger output-medie i forhold til, om billederne skal publiceres analogt eller digitalt. Imens du venter på, at billedet bliver behandlet, kan du fortsætte dit arbejde med de næste billeder. Du kan vælge at redigere et ad gangen, hele siden eller hele dokumentet i en session.